I dag vil jeg gerne introducere dig til Vinnie. Hun er en af 14 akrylmalere, der udstiller på Hillerød-messen, som er en livsstilsmesse for 50-plussere. Og du kan komme og opleve Vinnie og hendes skønne ugler. Hun har været i gang med at fortolke temaerne under og få kreativiteten til at blomstre. Og hun giver dig også et godt råd med på vejen, hvis du gerne vil ud over stepperne og udfolde din kreativitet. Der er to ting i det. Hun siger, bare gå i gang. Altså, det handler om at begynde. Det er faktisk det råd, de fleste af mine kursister giver, når jeg spørger dem, hvad er et godt tip til dem, der skal starte. Og det er det her med, bare gå i gang. Altså, lad nu være med at vente for pokker. Og det andet tip, hun giver, det er, øvelse, øvelse, øvelse. Hun har været i gang med at kæmpe med ugler, og der er blandt andet nogle teknikker, der godt kan drille lidt, såsom tynde streger. Jeg synes, at Vinnie er sluppet enormt godt fra opgaven, og hun har lavet flere ugler end lige præcis den, du ser her, som er en del af hendes plakat. Og den plakat kan du faktisk downloade, hvis du gerne vil gå og nyde hendes fine billede. Så kan du downloade plakaten inde på min side. Jeg lægger link til det her. Og jeg håber rigtig meget, at du vil komme den 9. og 10. september og bakke Vinnie op. Vinnie kommer fra Jægerprisområdet i Nordsjælland, og det kan være, du selv er fra Nordsjælland. Så kom endelig og besøg 14 akrylmalere. De kommer fra hele landet og udstiller på den her livsstilsmesse. Det vil være rigtig fantastisk at se dig, og jeg ved, at Vinnie har mange skønne ugler i lommen, eller rettere, op på væggen, når der er udstilling. Så hvis du er vild med ugler, så vil jeg virkelig anbefale dig, at du kigger forbi den 9. og 10. september. Og hvis du ikke kan vente, så kan du faktisk tage fat i Vinnie og spørge, hvad der er til salg inden messen også. Det er nemlig sådan, at Vinnie selvfølgelig sælger hendes malerier. Og hun har i øvrigt en hjemmeside, du kan se mere på. Jeg håber rigtig meget at se dig, og jeg håber dig, der kender Vinnie, har lyst til at dele den her video, så flere kan komme og bakke Vinnie op på den her helt specielle dag, den 9. eller den 10. september. Og hvis du selv sidder og gerne vil i gang med kreativiteten, så hop ind på kreativ akrylmaling/messe. Der kan du allerede få messetilbuddet og få adgang til noget af den undervisning, som Vinnie har brugt til at lave de her ugler med. Ha' en fantastisk dag. Tak fordi du så med, og tusind tak til dig, der deler den her video.